Okay, så velkommen til den her video, eller sådan en sketch. Så er det en sketch, og undskyld mit hår, det er lidt fuck, men det er altså meningen. Der er en sketch på prøv at være at jeg er vikar. Så ja, og det er en, jeg har måske kopieret nogle lidt. Never mind, men det er jeg selv fundet på og sådan noget. Så ja. Hej. Jeg er jeres nye vikar i dag, så ja, jeg ved godt, hvor jeg skal have mine ting. Og alt det der, det skal du ikke blande dig i. Så tak, men nu sætter jeg mig ned, for jeg gider ikke at have plads. Jeg går lige herhen og kigger. Okay, der var en seddel, hvor der stod, at I skulle læsemakker. Den vil jeg lige læse op. Jeg skal lige have brevet. Og så skal I læse Søren og Mette i skole. Det ved jeg nok godt. Og der står der, at I skal læse til 35 til 49. Så find jeres bøger. Og så vil jeg gerne lige sige tak til Mia. Nej, sorry. Annabella. At du gider at give mig noget, faktisk. Du får 10 stjerner i matematik og dansk. Hvad? Jeg ved godt, jeg ikke har dig til matematik, men det får jeg lavet om på. Men i dansk, der får du 10 stjerner. Nej. Men må ikke have det med i skole, så sådan bolsjer. Nej, det må man ikke have med i skole. Godt, vi skal lave lektierne, og jeg har lige fundet dem med. Så jeg håber godt, man må have bolsjer med, fordi jeg pakker bolsjer med. Så det håber jeg gerne, man må have med. Kun mig, ikke børnene. Ja. Okay. Børn og dumrianer og søde venner. Ja, jeg har brevet her, hvor der står læsemarker. Der står Emma og Karl. I sidder ude på toilettet. Joke. Emma og Karl, I kan sidde derhen. Ja. Så har vi Annabella og Victor. Annabella, er det ikke Victor i alternativklassen? Tænkte jeg nok. Annabella og... Hvem er din bedste ven? Mia. Annabella. Ja, Annabella. Og Mia. Victor, hvem er du mest af drengene i klassen? Sofie. Okay. Så siger vi... Okay, Emma og Karl, I sidder derhen. Annabella og Mia, I må gerne sidde op ved mig. Så har vi Sia og Sander. I sidder... der. Så har vi Sofus og Victor. Desværre Victor, men du kan ikke finde ud af hvad til. Og det kan Sofus umiddelbart godt. Så jeg tænker, I sidder der. Ja. Så har vi Naja og Jonathan. I sidder også bare sådan lige der. Godt. Så har vi Anne-Sophie og William. Nu ikke også dig, William. Nå, men er I gode venner? Nå, så var det bare ærgerligt, fordi jeg har lavet lidt om. Så jeg siger Sofia og William. I sidder lige der. Anne-Sophie og Magne. I sidder der.
Men kære hilsen, Line. Den skal vi ikke bruge, børn, så det var bare perfekt. Godt så alle sammen, nu har I læst, og nu skal vi spise, så find jeres klamme madpakker. Jeg tog ikke noget bolsje. Slet ikke. Godt, men så håber jeg, at det er okay, at jeg danser min TikTok imens. At de så spiser jeg klamme madpakker, så jeg har nemlig min telefon. Min iPhone 17 Pro Max. Så ja. Det kan ikke være, at det ikke ligner en iPhone, det her. Kan I se? En iPhone 17 Pro Max. Men så kan I godt heller ikke se. Det er en iPhone 17 Pro Max. Så. Godt. Så tænker vi, at vi har fået afklaret det. Så nu danser jeg min TikTok. Godt. Så 3, 2, 1. Den er sådan. Vil I gerne se? Ja, okay. To. En. Nu. Det var alt det danse for i dag. Ja. Godt, guys. Det var simpelthen det for i dag. Nu skal jeg i byen med nogen, I ikke lige behøver at vide. Så ja, vi ses. Hej, ha' en forfærdelig dag.